samtidig. Jeg har lige fået mit hår op. Ja, jeg har også lige lavet mit hår. Jeg tager kun om morgenen. Ej, hej Vich. Men ja. Men sådan, nu, Det tager sådan 6 minutter. ja, det tager 6-5 minutter. Så det er sådan, så vi skal ikke sidde her i sådan lang tid. Så vi ses bare nede på gården. Meget flot, stille og rolig galop. De også rider. Sådan, hun giver gas nu. Du er ude med Luca. Nu. Ved I ikke, hvor det er? Hvor skyller man fyden hen, synes jeg?